Hej, velkommen til endnu en dag. I dag er der simpelthen en ny dag. Vi skal ud på adventure. Vi skal simpelthen ind i en by, hvor vi skal gå og hygge og købe souvenirs, chill og have det nice. Drinks. Altså, jeg vil hellere have været i pool. Morten, han magter ikke alt det der med udflugt og gang i den og sådan noget. Han vil bare sidde og chill, og vi har ferie. Nej, men det gad vi skal ud og opleve. Yeah. Det er fucking tidligt, der. 5 om morgenen, det her. Morten gik derover, fordi han gerne ville have varme. Der var sgu ikke en skid varme. Jeg har simpelthen sat mig herover i dag. Og Morten har sat sig herover. Hvorfor er du langt væk fra mig? Jeg tror, at det er nu. Hvad er det, der er nu? Vi glæder os. Nu skal vi hjem i bussen. Jeg er max klar. Ja. Jeg kommer lige til at føle, at det var på noget sted. Hvad er det værd, Albert? Altså, det er værd. Det tager det værd. Hvis I godt være på det her marked, som vi kørte forbi markedet. Er vi der? Morten og jeg, vi er simpelthen kommet til byen nu, og vi skal gå rundt. Det er en lækker by. Der er noget hav, der er noget marked, der er alt muligt forskelligt. Drinks. Inden vi går i gang med at eksperimentere den her by, så er lige noget, skal vi tænke. Hvad er det, du vil vise mig? Eller? Der er en til dine biler. Mønsterbil. Vi går ned til lejde. Vi går ned til havet, kom. Det er candy floss. Jamen, der er det sikkert candy floss. Kan du høre musikken, Morten? Nej, men jeg kan få øje på Rolex-ure. Nej, kom. Nej. Morten! Han er der igen. George Clooney. Morten, jeg kan høre mennesker. Jeg tror, det er karneval. Vi er også i en by, Albert. Det er klart, vi kan høre mennesker. Jeg tror, det er karneval. Jeg tror, det er karneval. Vi skal klæde os ud. Kom ind i temaet, så hvis det er karneval. Morten! Hvad er der, Albert? Nej! Er der fucking karneval? Det er emojis, Morten! Er det emojis? De står og danser min emoji-dans. Det gør de. Det gør de jo, Albert. Det gør de. Ej, hvor er det fucking mærkeligt. Det er voldmærkeligt. Så står de og laver emoji-dans. Hej. Så der er så emojis der. Hej, mine små emoji-venner. Hej. Bare send en emoji. Bare send en emoji. Og det er bare rummænd. For someone emoji. For someone emoji. Det er tegner allerede godt. Der er god stemning, der er gang i en, der er emoji-dans, der er karneval. Der er det var karneval. Det er vildt nok. Så du, hvor pjattet de var med emoji og emoji-dansen? Ja. De gik helt amok. Hun har også et stort emoji, hende der. Det er fucking Søren Gogo, man. Fucking nogle flere, der er klædt ud som emoji. Altså, Morten, det er bare emoji-dag. Det er bare lige der, Albert, altså. Tror du godt, de ved, det er mig, der har lavet sangen? Altså, Albert, for at være helt ærligt. Ja, det tror jeg. Ellers vil det jo ikke se sådan der ud, Albert. Det er bare nice, man. Hvis I også holder fast alarm, så klæder jeg lige ud som emoji. Hvad så, har du hørt emoji-sangen? Yes. Mig og Morten elsker fucking karneval. Bare send en emoji. Ja, fedt. Ja, de elsker det. Emoji. Bare send en emoji. Ja, du ved det, Marker. Guess what? Vi er allerede vant til det. Det der med, at ungerne klæder sig ud som emoji, fordi jeg lavede en emoji-sang. Altså, de elskede mig og var vilde med det. Altså, Albert, jeg synes, det er sindssygt, at du har oppet dig så meget, at du har formået at komme i udlandet og bare gå internationalt med din sang. Altså, Albert, jeg er stolt af dig. Tak for det, Morten. Skal vi tage på stranden, Morten? Nej. Jo, kom. Så er vi sgu da på stranden. Hold kæft, hvor er det dejligt. Er det lækkert, Morten? Jamen altså, vandet er skønt. Det kan godt være, at du tænker, åh, det er lidt kedeligt lige nu. Men det er det faktisk ikke. Hvorfor ikke? Jeg har fundet en båd, som jeg ved, det er noget, du elsker. En båd? Du elsker Olsenbanden. Er vi enige? Ja. Ja, præcis godt. Kan du se den båd derovre? Ah, Olsen. Fred Olsen. Det betyder, at man skal frede Olsen. Du ved, Fred Olsenbanden. Det er bare sådan noget, man siger. Så det er derfor, du har taget mig hele vejen herned til ja. Den her strand. Vi har gået så langt, for at jeg skal se den der båd. Præcis. Du skal lige have en selfie med. En selfie, du låner bare. Her, du låner her. Skal han. Okay, jeg er lige blevet bedt om, at jeg lige skal tage en selfie med den der båd der. Den, yes. Og så smiler vi lige. Hej, mor. Det er jo fandme op på tide, du kom hjem, Morten. Er det ikke, Morten? Er det ikke, Morten? Ja, jeg er fucking træt af at samle dit tøj op, Morten. Ej, Albert, jeg får øje på noget. Hvad siger du? Det er mit moment. Jeg bliver nødt til at have mit moment, okay? Nej, ti stille. Du skal lige filme mit okay. Moment. Det er hans moment. Men Morten, nu skal du lige herovre. Der er lige noget, vi lige skal lave. Come on. Så er vi her. Hello. How much? No for him? No. Jo, kom lige herovre, Morten. No like it. For kom nu, Morten. Albert, jeg kan ikke, hvad det er dig. No longer time. His hair is much better than mine hair. Vi takker nej tak, sorry. Det der, det var bare akavet, Albert. Du skal ikke få mig til at gøre alt muligt. Kom her, over til hunden. Prøv at kigge der.
Kom så, Morten. Det kan godt være en arabisk, men det er lige meget. Du ved aldrig, om de bider, Morten. Hvorfor er det, du ikke vil have den der flætning? Albert, du kan ikke bare regne med, at jeg vil sige ja, bare lige fordi du filmer, at flætning... Jeg havde fucking betalt for, at du havde fået hele håret, det der... Altså, så har du fået Armin-hår. Havde du betalt? Ja. Havde du? Ja. Mener du det? Ja, vil du have det? Nej. Nå. The breakfast, sandwiches... Snakker du dansk? Drikke. Drikke. Nu skal vi lige have en selfie med dig. Okay, hej, hej. Dansker. Danskere! Bare din mujik! Ja, præcis, mand! De elsker det, Morten. Det er bare så populært, Albert. Så får vi med. Tak for det! Danske! Danske! Det er godt være, Morten. Skål for... Skål for den lækre udsigt. Ej, den er faktisk ikke så lækker her. Vi fik spist, og lige nu der er mig og Morten. Vi nok kan se, altså, vi skulle fare lidt vildt. Vi aner ikke rigtig, hvor vi er. Nej, altså, den der øl der, jeg ved ikke lige. Der er bygninger, men vi mangler noget turistet. Altså, jeg ved slet ikke lige. Og endnu værre, Albert, så har jeg altså fået et myggestik, og det er boldklør. Excuse me? Centrum? Centrum. Centrum? This way. Centrum, this way. Skal vi hoppe over det her? Skal vi hoppe over? Nå, vi fandt simpelthen ud af, hvordan vi kommer til centrum, Morten. Gjorde vi? Ja. Den vej. Vi har givet lidt op. Jeg tror, han løg lidt for os. Jeg tror, vi skulle have hoppet over det der hegn der. Altså, at hoppe over hegnet, det er altid den rigtige beslutning. Hvornår er det, vi skal med bussen igen? En time eller sådan noget. Vi skal i hvert fald med bussen på et eller andet tidspunkt. Vi ved faktisk ikke helt, hvornår. Drinks er godt. Det hjælper. Han skal fandme skide, ham der. Vi har sgu da fundet vandet, Morten! Det kan vi jo ikke bruge til noget. Det var ret, vi skal tilbage til centrum. Men nu sidder vi lige og nyder lige hurtigt havudsigt. Albert, sæt lige noget stille musik ind. Centrum er... It's where Kate Centrum, this way. Yeah. Okay, thank you. Ej, Albert, sådan en bil. Skal du huske den her? Skal jeg have den her? Sådan en der bil, Albert. Perfect. Er det min? Den er lækker, Albert. Like, hvis jeg skal have sådan en bil. Nå, så får du likes. Åh, oh, det er din, det der bil, Morten. Nå. Nej, 230k. 400k. Nej. Albert, vi finder aldrig centrum. Hi, my friend, in English. Hi, hey, my friend. Hello, how are you? What is your name? Albert. Yes. Tony. Vi bliver nødt til at fucking finde vej. You have to go there. Rasmus Brohave. No. Rasmus Brohave. No. Okay. Undskyld, altså ved du hvor centrum er? Rasmus Brohave. Rasmus Brohave. Okay. Ha' det godt, vi ses. Hej. Og de, altså, de kender åbenbart ikke. Altså nu har vi prøvet at få dem til at sige Rasmus Brohave. De aner ikke hvad det er. De kender kun mig. Ja, de kender kun emoji. Desværre, Rasmus. Desværre, Rasmus. Gode nyheder, vi har fundet centrum. Jeg tror det er centrum. Ja, ja. Man kan i hvert fald få is. Kan vi lige spørge? Excuse me, is this centrum? Yes. Det var sgu centrum. Det var det, Albert. Morten, skal vi ikke få en is? En is. Hola. Bare tænk til. Så fik vi vores is, og vi fandt centrum. Er vi glade? Ja, det smager bare lort. Chris, er det lort? Fy for satan, Morten. Jeg troede, det var lakrids. Men det er lort. Morten. Den restaurant, vi sidder foran, har en Michelin-stjerne. Ej. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Her ser vi Albert på udflugt. Prøv at overveje, hvor flotte de er, de her bænke, Morten. Må jeg lige bedømme det? Hvad siger du? Jeg tror faktisk, du har lidt ret. Insta. Kig. Insta. Mig og Morten, vi er i en Ferrari-butik. Der er dyre Ferrari. That's life. Du lavede over det hele. Ud. Kæmpe Ferrari. Ikke rør den, Morten. Prinsesse. Ej, tag lige et billede. Hvad, Morten? Lidt. Vi bliver smidt ud. Vi bliver smidt ud. Mig og Morten, vi føler simpelthen, at vi har gået og set byen nu i rigtig lang tid. Det har vi jo. Og jeg har sagt til Morten, at vi skal lave en lille bitte udfordring. Challenge ting. Konkurrence. Vi skal simpelthen købe en ting til hinanden. En souvenir, eller hvad? En souvenir. Og så skal I ude i kommentaren bedømme, hvem der har købt den bedste souvenir. Køb det til hinanden, eller hvad? Til hinanden. Hallo. Kører vi? Jeg skal finde et eller andet. Hvad skal det være? Oh my god, ja. Yeah. Oh my god, ja. Yeah. Yeah, man. Thank you. Also, this, but I'll just take this.
Nu går jeg ind og køber til dig, Morten. Ej, så skal vi finde til Morten. Morten er Pokémon-typen. Det kan godt være, at Morten vil have aber. Jeg kommer ind i butikken nu. Og ham der, han sidder og ser dem, han har selv under fjernsyn. Ej, skal jeg købe en bamse til Morten? En and? Hvad koster den? Jeg elsker sådan noget kineser halløj. Altså, der er så meget. Jeg køber en fucking neglesak. 30, 40, 50. Morten og jeg er begge to kommet ud fra butikken nu. Åh, oh, nu bliver det spændende. Jeg er meget spændt på, hvad fanden du har købt. Jeg har tænkt mig rimelig godt om at tænke. Nej, vi giver på samme tid. 3, 2, 1, her. Ej, hvor fint, Albert. Det var lige det, jeg manglede, fuck. Yay. Yeah. Hvad fuck er det her? Hvad er det? Sæbebobler. Jeg var glad. Er ikke fint? Det er så pænt, altså. Jeg synes lige, du skal vise, hvor glad du er for gaven, Albert. Der kommer jeg. Yay. Yay. Hvad siger du? De ryger bare. Nu er du klar. Jeg scorer dig. Har du kun givet 2 euro? Hvad gav du? Albert har lige taget Instagram-billeder af mig. Jeg lægger mad. Jeg har bestilt en caesarsalat. Morgen har bestilt noget chicken sandwich. Kokke og pomfritter. Ja, du har det med at spise min mad. Meget godt, det der. Som I kan se lige nu, så sidder Albert rimelig fucked med det der... Drinks... mad... Mig og Morten, vi har lige fundet vores yndlingsklub. Man skal have penge bukser for at være med. Det kan vi desværre ikke. Hey. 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 Ja, vi vil gerne være med i klubben. Ej, hvor er det godt det der. Yes. Vi elsker det. Det virker sgu da, som om de gerne vil have os med i klubben. Så vi kommer til markedet. Ej, hvad? Satan. Det var her sgu da vi tog over. Is it closed? Kunne du ikke sige. Okay. Shit, hvor øv. Ej, nu troede vi lige, der var markedet, mand. Vi skulle op og købe alle mulige sjove ting og gang et. Så jeg havde lige planlagt at bruge 300.340.000 trilliarder euro. Tomorrow. Vi er Albert og Morten. Danmark. Get a selfie with you here. Yes. Thank you. Tak for det. Det I simpelthen lige kan se der, det er ørkenen. Fordi herude, der er simpelthen en masse ørkensand. Hej. Hej. Maja og Morten, vi sidder simpelthen og har kufferter. Og Morten, hvorfor gør vi det? Vent lige, vi skal sidde med den. Kuffert. Kuffert. Og det er simpelthen nogle dage siden, vi filmede sidst. I tænker sikkert, skal de allerede hjem? Ja, det er 2 dage siden, vi sidst filmede. Det er det fremtiden. Det er fremtiden. I kan nok regne ud, hvad det her det ender med. Vi vil slutte vores vlog og sige tak, fordi I så med. Det har været et eventyr at have jer med på. Mange eventyr. Mig og Morten har virkelig haft en nice ferie, synes jeg. Jeg ved godt, jeg er blevet ved med at sagt, at det var vores første og sidste ferie. Men Morten? Men det er det også. Jeg kunne... Men det er det ikke. Det kunne da godt være, at vi skulle gøre det igen. Det kunne jeg godt være. Indien næste gang. Ja. Likely, hvis I vil have Morten og Albert i Indien. De kendte dem der. Man kan se det på ham. Man kan se på ham, han er kendt. Husk at tjekke de andre vlogs, hvis I ikke har gjort det. Og tjek Mortens kanal. Den er vigtig. Ja, den er vigtig. Og så for helvede, der kommer snart en ny sang ud. Det skal I glæde jer til. Det lyder nogenlunde sådan her. Ulla. Tak fordi du så med. Vi ses. Hej. Hey. Altså, skulle du følge med. Nå. Hej. Hej.